Fondsbørsen forventer af revisorerne, at vi egentlig har en tæt dialog. Ofte har vi dialogen primært gennem advokaterne, men vi kunne egentlig godt tænke os at have en lidt tættere dialog med revisorerne. Revisorerne er ofte dem, som vejleder selskaberne i forhold til deres kapitalstruktur. Der kunne jeg godt tænke mig, at revisorerne måske lidt oftere kiggede børsvejen, enten om det er en notering på det, der hedder First North, eller på vores hovedmarked, hvor at, vi godt kunne tænke os at se lidt flere SMV-virksomheder komme den vej. Vi ser, at har haft et skisma igennem en årrække, hvor vi har fået rigtig mange store børsnoteringer på Københavns Fondsbørs. Det har vi været meget glade for. Vi er blevet næststørste børs i Norden, så den del fungerer rigtig godt. Men når vi kigger på SMV-segmentet, så er traditionen og det at have Fondsbørsen i fokus, i tankesættet, har ikke været så fantastisk. Hvorimod i Sverige har man haft væsentligt større gang i SMV-segmentet, som går via børsvejen. Og det tror jeg har noget med traditionerne, lidt en måde med ens tankesæt. Og der kunne jeg måske godt tænke os, at ikke kun revisorerne, også advokater og selskaberne, måske kigge lidt mere børsretningen og var måske lidt mere åbne for alternative måder end den traditionelle bankfinansiering. Det børsmarked, som vi ser i øjeblikket her i midten af 2014, er i den grad åben for nye børstransaktioner. Vi ser høj investor-risikoappetit, vi ser lav volatilitet i markedet, vi ser lave renter, vi ser stor børsnoteringsaktivitet i USA, og den aktivitet er vi også begyndt at se i Europa. Så jeg er meget positiv over for børsmarkedet, og så må vi sige, at de to børsinstitutioner, vi har set i Danmark, ISS og OV Bunkers, er gået fantastisk på stort set alle områder, så investorerne venter bare på nye muligheder.